Der er over 5 milliarder paller i brug hver eneste dag på global plan, og hver af disse paller genererer enorme mængder affald. Hos eWave har vi udviklet en løsning, der tillader virksomheder at pakke og repakke deres produkter uden at generere noget affald. Hastigheden er cirka en femtedel hurtigere end de nuværende både semi-automated og manuelle processer, der er inden for kvartpallemarkedet. Og derudover så leverer vi en højere sikkerhed, både i forhold til selve håndteringen af produkterne, samt levering af den transparens, som virksomheder efterspørger i dag. Det vil altså sige, at vi kan hjælpe virksomheder med at få større indsigt i deres supply chains og leve op til de nye compliance-godkendelser, da vi har konverteret produktet ind til et intelligent asset, der opsamler data. Vi samarbejder med både de største kvartpalleproducenter i Norden og det største loop-system, samt tester med Teknologisk Institut. I dag er vi et team på 4 fuldtidsmedlemmer, en forsker, og ser frem til den næste del af rejsen. Tak for jeres tid.